Det første, man gør nu, når man skal ind og så ændre sit password, det er, at man går op i adresselinjen her. Så skriver man administrator efter domæne. Og trykker enter. Normalt så kommer man til login-skærmen. Og der logger du selvfølgelig bare på med dit brugernavn og så dit kodeord. Så nu når du er kommet ind her, så hernede der er der mulighed for at vælge brugeren. Så går du ind og så vælger, nu er jeg så administratoren, så går jeg ind og så vælger mig. Og så får jeg så ændre adgangskoden. Så trykker jeg simpelthen bare ny her. Og går op i trykker gem. Så har jeg ændret adgangskoden. Og det bliver selvfølgelig først aktuelt nu, når det er, at jeg skal til at så logge ind igen. Far, hvornår er man voksen? In this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to my knees. Man ved, man er ved at blive voksen, når man kan leve uden sex, men ikke uden sine briller.